Hvad er det, der åbner døren? Hvad er det? Er det her en joke, eller hvad? Ej, what the fuck? Ej, det er begyndt at blive lidt spooky. Ej, få kendt til skabet igen, din spasser. Hvad griner du af? Dig! Okay. Jeg vil dræbe dig. Er du klar over, hvor ligeglad jeg er? De klamme spøgelse er en satan at være. Hvad? Hvad? Fuck det. Var det ikke bare en joke, det med, at du ville dræbe mig? Hvad? Var det ikke bare det? Hvad? Var det ikke det? Jeg håber, det var en joke, var det ikke? Kom nu, ikke dræb mig. Nej, det var ikke en joke. Fuck! Du kan ikke fange mig. Jo, jeg kan. Se om du kan fange mig. Time out. Jeg overgår ikke lidt mere. Skal vi gøre en på værelset og slås i stedet for? Jo. Du bad selv om det her, men... Jeg vandt over et spøgelse.